What's up guys, velkommen til den her video. Ja, jeg er jo endelig rundet 40 subscribers. Nej, 42 subscribers. Det her det kan man godt lige kalde en 40 sub special, eller 42 sub special. Vi er lige ude at gå, vi er snart i zoologisk have. Okay, nu stopper du. Ej. Vi skal ned og besøge en hund, der hedder Bonto. Jeg ved ikke lige helt om han er. Og desuden, jeg hedder Malte. Ja, vi laver snart en YouTube-kanal sammen. Ja. Og husk at give den her like, så vil det være rigtig fedt. Og så subscribe. Ja. Og det bedste er så, vores nye kanal, den hedder De seje drenge. Så jeg håber virkelig, I vil få det. Like og subscribe, ja. Jeg håber virkelig, at du har det. Vi har ikke set ham i lang tid. Nej, jeg har heller ikke været oppe i så lang tid. Det tror jeg på. Så bomben her også. Hernede her. Det gjorde jeg bare ikke det der. Det gjorde du nemlig. Lad mig høre jer sige ja. Booty ass klap. Hør jeg sige ja. Så er Bonto ude. Det håber jeg. Nå, Den er god. hvorhen? Går vi ned på skolen? Nej. Jeg kan ikke lide hans skole. Hvad? Jeg kan ikke lide, at han skulle til det høje. Du kan ikke lide den der. Jeg ved ikke, hvor man skal have. Så når vi tager den her, så kører vi hurtigere. Ja, 1 kilometer i timen hurtigere. Den kører faktisk ikke særlig hurtigt, når du sidder i den. Sorry guys, jeg kom lige til at klippe. Undskyld. Det er den anden vej. Men prøv lige 2 sekunder, så skal I lige være stille. Hov, prøv lige 2 sekunder, så skal I lige være stille. Jeg har så også fået 4 æg i dag. Det forklarer en del. Men jeg skulle tro, at jeg lige er skidt. Jeg er skidt i boksen! Nej, det har jeg ikke. Jeg vil bare mærke lidt cremet.